Goddag alle sammen. Velkommen til serveren Wreckcraft's nye YouTube-kanal, hvor vi nu vil lave noget let's play. Men først skal vi lige lave en lille rundtur. Så lad os gå til spawn. Sådan her. Æbler! Nam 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 nam. Hov, hvem er nu det? Hej Daltons. Hej, Ralle. Hey jo. Du har nogle æbler. Ja tak. Ralle her skal så være med i vores Let's Play. Og her i rundvisningen. Ja. Hvor skal vi starte? Vi kan starte med at se på shoppen. Ja, shoppen. Shop. Og hvis du har noget narkobrød, så sælg det her. Det er altså bare brød, det er narko. Det får man vel godt penge for, gør man ikke? Jo, det får man rigtig gode penge på. Jeg vil lige have noget brød. Din narkosmugler. Hahaha. Men ja, hvis I har det fik man 1500 for. Hvad sagde du? Hvis I har nogle ting, og I gerne vil sælge dem, altså når jeg har været inde om mine, så sell hand, så får I penge, og I kan købe bedre ting. Men det er ikke alting, man får noget for. Nå, okay. Får man noget for en piston? Nej, piston, den kan man for eksempel ikke få noget for. Kan jeg heller ikke få kortsblokke. Nej. Heller ikke bare glaspenises. Men det her, det er bandlyste ting, så hvis man set går rundt med dem, så hvad sker der så egentlig? Så nakker jeg dig. Så bliver du kildet, du. Så voldtager din mor. Så er du selv ude om det. Hvis man er højere end rang C, så er toolsene ikke bandlyst mere. Og her kan man så købe. For eksempel en pickaxe. Det var ikke der, man skulle trykke. Just der. Ja, der var den jo. Fail. Reaver du spawn? Ja, det gør jeg faktisk. Så har vi... Hvad var det? Nå. Der var lidt så... Nå, lige meget. Har vi cellerne? Her har vi... En Reaver spawn. Her har vi... Zoner undervej. Den er fed, den er nice. Det er en prison server. Den er fed, jointen. Her er nogle celler, dem kan man købe for 4 dage for 1500, ikke? Det kan være, man skal bede admins om at lige at gøre det, ikke? Ja, det kan godt være, der er nogle fails. Ja. Hvad, skal vi gå ind i minen? Skal vi vise dem? Jeg kan, jo. Herinde har vi D-minen. Der er sådan set kun Kul, torches, sten. Ja. Og en gang om ugen cirka, så får du... Der bliver en reset, så... Eller... En gang om ugen? Nej, en gang om ugen cirka, der gemmer jeg en personlig gave nede i den. Hvis du finder den, så er du heldig. Men fuck er Lenny. Lenny 1, 2, 3, ikke? Efter ham. Eller hun. Skal vi gå over til C? Yep. Ja, jeg ejer af serveren. Ja. Men du har ikke købt den. Jeg har også en sponsor. Ja. Ham, der Her har vi C-minen. Det er sådan set det samme, der er bare kommet lidt guld og jern. Og en maskine. Jeg ved ikke, om den stadig virker, eller folk de har kastet nogle stentusser ned, så det er klart, det virker. Hvis jeg opdager at kaste stentusser ned i, så bliver du tempbandet eller jailet i en dag. Der er ingenting. Godt. Lad os smide en order ned. Nej! Upsi. Ja, det er okay, det er noget, måske gøre. Hvorfor sidder jeg fast? Okay. Det er da langsom. Det er jo klart, den skal også lige brænde det. Ja.
Har du egentlig hørt om Minecraft 2? Ja, det har jeg godt hørt. Det bliver mega fedt. 6 nye biomes. Den har ikke engang slugt den i sig. Har den ikke? Nej. Oh my god. Jeg går lige ned og tjekker. Omk. Lol. Nej, det burde... Hov. Det er jo klart, når den her hopper, den sidder forkert. Hvad for delen, der kom der noget, hva'? Spytter den ting ud. Jeg fikser det lige igen, Daltons. Ja. Det må jeg egentlig kalde dig Dali. Nej, der fik jeg en mere. Må jeg kalde dig Dali? Jeg er sgu ligeglad. Nå, skal vi gå til B? Ja. Her er B-minen. Der er kommet. Hvor fanden er det? Ja, lad os lige finde noget. Der er ikke diamant eller noget her. Der var et stykke diamant. Nej, er der også diamant her? Ja, det smadrede jeg lige før. Det må være 1% så eller sådan noget. Der er en mere. Ja, gå amok her. Gå amok. Skaf penge. Ja. Køb højere rang. Og så Det gør man så ved at skrive det her. Det kan jeg så ikke, fordi jeg er vagt. Nå, lad os gå til A. Hej. Nej. Hjernen er tom. Duer ikke? Er det så... Hvad fanden? Det er selvfølgelig klart, når den ikke duer, når den øverste dropper, den ikke vinder rigtigt. Ja, men da vi kopierede det, der vendte det hele lort. Og her er masser af diamant og piston, suli og redstone. Det får mig lyst til at griefe. Skal vi til E? Og ja, der er også en modsatte ende af alle de der warps, der er der altid en træmine. Det er der i hvert fald D. Der kan du skaffe dig træ. Det er der også her, tror jeg. Er der ikke? Jo, der er også en træmine her. Det er bare det samme, der er i alle minerne. Den skulle ikke blive reset i 4-5 dage nu. Og skal vi lige have lavet det. Skal vi tage til Warp E? Ja, lad os gå derover. Warp Elite. Enchant. Der kan du købe og sælge enchanted tools. Hvordan fanden køber man? Der står bare, you do not have... Du skal enchante med det. Nå. Du skal have en pickaxe i hånden og så enchant. Lol, hvorfor det gør alle dem her? Upsi du. 7 stacks apples. Virker den? Vi skal også bare... Ja, det er fint. Vi skal også bare sige sådan her. Og så har man noget, der er godt. Ja. Når maskinen virker ikke. Det er ikke mig, der lavede den, så... Skal vi gå redstone? Ja. Det er så vores redstone-verden. Hvor vi kan lave sådan set lige hvad vi vil. Lad os lige få noget. Den virker af lort. Ja, den kører ikke så godt. Men fuck det. Hvad har vi her? Nej, den der dør jeg aldrig kom videre med. Den her vi... Jeg vil lige bygge den her færdig. Ej, jeg følger sgu bare med her. Skal vi gå over til talecentralen? Ja. Eller talerummet, eller hvad fanden det er I kalder. Det er bare at trykke her. Gå nu væk! Ramme for dig. Hvorfor er der så mørkt over? Vi skal tænde for lyset. Der. Ups, jeg slår igen. Zombier! Jeg dræber dem. Jeg knæpper mad. I mit golden apple. Nå, hvad skal vi sige? Vi kan bare... Jeg slår lige alle dem her op.
Okay. God. Hvad laver du? Tissemand. Nå. For eksempel, hvis man vil have den til at sige Redcraft, så tager man den der, trykker på pressure platen. Lad os få den til at sige det hele. Jeg får Satan. Hvorfor skrev den Dalton så nice? Det ved jeg ikke. Heroppe, der har vi lavet et sted her, hvor at man kan få redstone ting. Man kan også komme til spawn, admin world nether. Hvis man nu vil have en stack redstone, trykker man der, så får man det. Redstone gentager, der. En stack redstone torches, der. En piston, der. En stikkepiston. Jeg fandt lyseknappen. En stone pressure plate. Og en tap pressure plate. Det virker helt fint. Lyst. Mørkt. Lyst. Okay. Ups, Skal vi gå over til vores labyrint? Jeg kom til at grief din maskine. Nej, det mener du ikke, det der, mand. Sådan der. Min labyrint. Jeg kan gennemføre den. Og se, hvor pro jeg er. Du skal lige starte hernede. Ja, kom over. Jeg kan ikke lide at spille 10 på. Daltons. Hvad? Du har bare stået helt stille. Se nu, gennemfør den lige. Du er syg til det der, hva'? Og så får jeg lige der 10 diamanter og rører det spawn. Så går jeg lige skråstrej back, fordi jeg er pro. Så får jeg lige der 10 diamanter der igen. Men det skal vi så lige have fikset, så man ikke kan skrive skråstrej back, når man kommer derfra. Jeg skal krudt. Ja. Hvad er der mere? Der er ikke mere. Det er alt. Men ja, join. Det er en fed server. Vi bliver glade, hvis du joiner, subscribe, like, alt det der pis og lort. Voldtag. Lad være med at voldtage. Ja, okay, vi har forstået. Men vi vil gå i gang med Let's Play, så vi ses. Ses, YouTube.